Ellers er Minecraft færdig. Altså, der skulle originalt have været en Zeta, men det lader til, at der ikke kommer alligevel. Okay, kan nogen sige det hele græske alfabet? Nej, jeg kan kun de 3 først. Alfa, beta, zeta, delta, med eta, med, lad os se, Og det er let, det er jo let. Jamen, med sigma, og så har vi pi, og jeg tror nok, der er en, som hedder ki, og så har vi omega og gamma, gamma og... Nå, Alexander, vi bygger dig lige her. Fremme, jeg kan ikke huske det. Klamatin. Clementin. Ja, det var også bare sjovt. Du kan selv være en pik. Jonas, du ved ikke, Jonas, de fleste, som det ser, det er Jonas er 12 år. Ty siger også alle sammen, vi skal slå Jonas. Alexander, lad nu være. Hvorfor graver I nedad? Asger, ikke grave nedad, Asger. Jeg har lavet stenene store, og jeg har lavet 55 sten. Skulle vi ikke lave en mine? Ja, der er ikke her, hvor vi skal bygge mark og hus. Og så troede der bare, det var sådan... Og hvor Jonas skal brødføde os. Kan du med lige en stor... Stikker vi den bare til. Kan du ikke lave noget mad? Jeg er sulten. Men lige, Asger, lad stå lige stille. Asger. Godt nok. Oh. Jeg troede lige, du var på godt mål. Selvfølgelig er jeg ikke det. Ja, det husker jeg. Ja, den der kasse. Nej, hold dig væk. Okay, så... Nå, du mener på den måde? Der kommer altså et hus ind over den mark. Nej, der er ikke kære, Jonas skal jo lave huset. Nå, jo, jamen det kan vi lige så godt så. Så skal vi op til at fjerne kisten. Og det her forfærdelige hul, Asger fjerne lige hullet. Fyld det op med sten igen. Er der ikke nogen, der siger prosit? Afiat. Du kan selv være en fjert. Afiat boucher. Du kan selv være en fjert. Okay, prosit. Eller som man siger, må Gud velsigne dig. Fiat 500, er det det, du siger? Nej, min yndlingsbil, det er en Audi A5. Hvad siger du, Jonas? Audi A1, hvis der er sådan noget, hedder det. Nej, Audi A5, det er min yndlingsbil. Ja. Jeg skal have den. Du skal ikke. Tror du får den? Ja, når jeg får med uddannelse som universitetslærer, men jeg må ikke. Så kan jeg få biler, som der er 4 gange så dyre. Ikke en skid, det her. Ved du godt, hvor meget en universitetslærer tjener? Alexander, du gør det sige tricksene. Nej, skal vi lige sige, altså en super uddannet universitetslærer med super høj rang i professor og virkelig tager sit job seriøst, kan tjene op til 120.000. Nej, Alexander, så bliver det nemlig ikke... Ja, om måneden. Alexander, så bliver det nemlig ikke dig. Nej, jeg kommer bare til at tjene 60.000 om måneden. Nej, det gør du ikke. Du bliver slet ikke universitetslektor. En eller anden dag gør han det jo. Gør han det? Ja. Lad være med at slå mig, den person, der slår mig. Det er mig. Lad være. Hold kæft, jeg er sulten. Kæft for det her lort, det er lækker. Det er lort. Jeg vil høre noget musik. Jeg behøver det for at spise foran mig. Og så bøvser man den der. Jeg har altså ikke lyd på. Har du ikke?